gammel smøf! Se, hvad jeg har fundet! Og der er det en træfølt lige op! Undskyld. Jeg vidste ikke... Egerne og smølf har også en til vinteren, klumpe smølf. Og æblerne. Smølf dem der og stærk smølf. Ja, velkommen, smølf. Alle mand, denne vej. Ja, denne vej. Okay, hvilke smølf? Det må være smølf. Der er helt fyldt op, gammel smølf. Godt. Nu har vi masser af forråd til vinteren. Sneet! Ha-ha-ha! Det er sneet! Vil du ikke smølfe med os, gammel smølf? Nej, smølfine. Jeg er alt for gammel. Hey, hvem gjorde det? Det er ellers en smølfsnemand, hvad er smølf? Ja, men jeg bliver sulten, hver gang jeg ser på den. Hvad er det? Alarmen! Rund! Rund! Åh nej! Lagerhuset! Hurtigt smølf, nogle spande, dan en række ned til søen. Fart på! Stor smølf! Den er presset til! Hey! Stærk smølf, altså gammel smølf, sagde fart på. Så er der ikke tid til, at du tager et smølf, vel? Tag den! Og den her. Kom her med den. Har den. Få smølf på! Hurtigere, hurtigere! Vandet er frosset. Det hele er frosset. Og det er frygteligt, frygteligt! Det er det så sandelig, gammel smølf. Hvor der er røg, er der ild, som jeg altid siger, og... Ilden popper nederne! Smølf i dækning! Jeg elsker ristede kastanjer! Intet! Der er intet tilbage at spise! Men så smølfer vi os sult. Gammel smølfer, hvad skal vi nu gøre? Så, kære smølfer. Ingen panik. Jeg finder på noget. Håber jeg. Og så en stor tallerken, sarsaparilla, dækket med flødeskum og store, saftige smølfebær. Tak for inspirationen, bag smølf. Nu kan jeg skrive mit hidtil største mesterværk. Ode til sult! Desværre, snemand. Men der er kun en af dig, og 100 af os. Ikke du, milde smølf. Jeg bliver det rene skin og ben. Jeg er så sulten. Jeg kunne spise en snebold. Jeg kan ikke lade mine små smølfer sulte. Der er kun én ting at gøre. Mine kære smølfer, der er kun én ting at gøre. Vi må forlade smølfelandsbyen. Hvad? Forlade landsbyen? Hvad er det, du smølfer? Jeg hader at forlade. Nej, gammel smølf. Det her er mit hjem. Jeg vil ikke smølfe et andet sted hen. Jeg ved det godt, smølfine, men det er vores eneste håb. Men hvor skal vi tage hen? Sydpå. Vi kan sikkert finde mad sydpå. Okay, alle sammen, pak jeres ting. Men vi må rejse let, så tag kun det nødvendigste med. Så er vi klar til at rejse, gammel smølf. Okay, klumpe smølf. Du milde smølf i himlen. Farvel, landsby. Det eller fryse. Bliv tæt sammen og hold farten. Et slot. Hurtigt efter mig.
Jeg kan ikke høre nogen. Det ser ret gammelt ud, gammel Smølf. Måske er det for lat. Det ser for lat ud. Hurtigt indenfor. Uhyggeligt. Man har kun frygten selv at frygte, Klumpesmølf, som jeg altid siger. Bare roligt, Dydesmølf. Det er sikkert bare vinden. Nå, lad os se, om vi kan finde noget mad. Det spiser jeg på. Jeg synes altså ikke, det lyder som vinden. Nej, Dydesmølf, men vi er ikke kommet den lange vej for at blive skræmt af sære lyde. Smølfer, fremad! Hvad er det? Jeg skal nok mule ham, gamle Smølf! Jeg skal smække ham ind på skrinet, jeg skal! Her! Hvad? Han turer ikke alligevel! Det ligner ikke et godt sted at gå ind, gamle Smølf! Hvad var det? Shh, der kommer nogen. Spøgelser. Jeg vidste det. Lad os spøgelser ud herfra. Ja, lad os løbe. Jeg ved, at spøgelser ikke eksisterer. Men måske skulle jeg se til mine små smølfer. Hvis gammel Smølf siger, at der ingen spøgelser er, så er der heller ingen. For hvis gammel Smølf siger, at der... Jau! Døde Smølf! Hvad er der galt? Spøgelser! Jeg hørte dem brøle! Er der nogen, der har fortalt dig, at du er smuk, når du er gal? Hør lige! Der er nogen, der kan lide musik! Lad os håbe, at også kan lide mad. Men hvis der er en spøgelse, så skal jeg give ham! Så skal jeg give ham! Hvad er det? Jeg havde ret. Der er ingen spøgelser. Jeg kan ikke lugte mad nogen steder. Og jeg kan ikke se gammel Smølf nogen steder. Måske har spøgelsen taget ham. Jeg hader spøgelser. Dydesmølf, hvorfor er du så? Dydesmølf! Så forstår I, lysestagen svævede ikke rigtigt, ovlet spillede ikke af sig selv, og jeg er sikker på, at der ikke er et spøgelse inde i den hovedløse ridder. Selvfølgelig ikke. Det vidste jeg da godt hele tiden, gammel Smølf. Som jeg altid siger, man skal altid tænke før... Man taler! Nå, hvis vi så kan finde på en måde at få vores mystiske vært til at vise sig. Skæmte Smølf, pakkede du alle dine vigtige sager? Ja, gammel Smølf! Dagsherrider, jeg har en gave til dem! Ja, det er en overraskelse! Er de okay, sir? Hvad? Jeg sagde, er de okay? Nej, jeg mener ja. Jeg har det fint. Mange tak. Hvem er I? Jeg er gammel Smølf, og det her er... Smølf? Hvad er en Smølf? Vi bor i skoven, og vi kom her til for at slippe fra kulden, og håbede her måske var... Nå, Smølf! Ja, Smølf! Ja, Smølf! De spørger, om de har noget, vi kunne spise. Og spise? Niksen! Ser I, der bor et rigtigt spøgelse her på slottet. Han stjæler al min mad. Men jeg har dog lidt, vi kan dele. Et rigtigt spøgelse? Vær så god. Det er ikke meget, men det er desværre alt, hvad jeg har. Alt, hvad jeg har haft, er på besynderlig vis langsomt forsvundet. Vores franskbrød. Vi må falde ham.
Din lille rotte, kom så tilbage med vores brød. Kom så med det, kom med det. Åh, smølfer, hvordan skal jeg dog takke jer? I fandt alt, hvad den rotte nogensinde har stjålet. Og vi takker dem for deres gavmildhed, herr Armod. Vil I ikke have nogle guldmønter eller diamanter? Jeg vil aldrig kunne få brugt det hele. Ellers tak. Vi har ikke brug for den slags. Vi nøjes bare med maden. Farvel, herr Armod. Det er en aftale, lille ven. Fra nu af skal vi deles om maden. Ja, mine kære smølfer. Takket være herr Armod kan vi i aften maske os. Undskyld mig, gammel smølf. Gammel smølf? Er du ikke sulten? Nej. For at sige det rent ud, gammel smølf, så tyvstartede jeg lidt på vejen hjem.